dem er de sgu langt. Men altså, kan man ikke lave... du bare, det er din tur næste gang. Ja, vi har... Til at skyde med pilene. Har I mange bolde i luften? Har I for mange bolde i luften? Du skal lige kigge på Niels først, så han kan se, hvor dejligt sundt du er, ikke? Og så er doktoren på vej. Kommer doktoren nu? Hvad søren, der kommer doktoren? Og så ser du forskrækket ud. Åh nej! Hvad er det her? Det er honeyhanke. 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 Det er dig. Jeg siger ikke noget. Det er dig. Jeg siger ikke noget. Det er dig. Jeg siger ikke noget. Mm.